Oveno. Ja. Hold nu kæft, det der er godt. Er du helt sikker på det? Hold nu kæft, Kjeld, det skal du gå. Hold kæft! Jeg kan høre nu. Nej, for hele 100 da. Det er rigtigt, Kjeld. Det er rigtigt. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Egon, kom nu. Egon. Kom nu. Egon. Det er nogle 100 hold kæft. Egon. Jeg kan ikke. Egon. Nu må I stoppe. Egon. Kom nu. Så snart. Kom. Så snart. Her er også i politiet! Der er han da. Han vender sig. Han er der. Egon! Ja! Egon, vi er her! Velkommen til Egon! Hvor er det dog dejligt at se dig, Egon! Egon! Nej, hvor er det godt at se dig. Egon! Godt at se dig, du gamle. Dejligt. Hvor er det dejligt, at jeg Skal vi sætte os ind i bilen? Ja. Det gør vi. Vi går ned. Nu ordner det hele. Yvonne, vi er hjemme, og vi har Egon. Det skal da fejres, skal det ikke? Er det flødeskumskager? Det er øl og flødeskumskager. Det er det der. Og så også en lille en. Ja. Ikke? Okay, det er godt. Hold kæft. Ja. Jeg har en plan. Ja, Egon. Det er storartet, at du har en plan. Men nu skal du lige fokusere på, at det her det er vintermåneden. Min kuler, den forsvinder, Benny. Kan du se den? Den forsvinder. Hold nu kæft, Yvonne. Og så har mig og Kjeld snakket om, at vi vil gerne tage til Mallorca og fejre jul. Og derfor så regner vi med din plan i år. I år er det ikke en undtagelse. Vi gider ikke se dig i spillet en gang til i år. Så vi har bare... At være stille, kvinde menneske. Jeg holder det ikke ud. Jeg skulle til at sige. Så har vi en plan. Det er godt. Og jeg har en plan. Du er så god, Egon. Okay. Hvad skulle vi gøre Vi skal uden bruge dig? en ostemad. En ostemad. Vi skal bruge en cykel. Vi finder en Vi skal bruge en knapnål. knappenål. Og alt sammen, det skal I finde. Og skrevet. Tag så lidt, så gør vi. Vi kan jo køre, hvis jeg... Vi er kommet ind! Hej mor. Hej far. Jeg har fået mig en kværn. En kværn? Jamen, du har jo råd til en kværn, børn. Vi har jo ikke økonomi til den slags, vel, Kjeld? Jo. Står lige derude. Den hedder Yrsa. Bare kom ind, Yrsa. De er gode nok. Knæer i kasse. Nej. Hold kæft. Vores fint er sprunget ud for retten. Hold kæft, Børge. Hvad søren, Børge. Det var det godt gået. Hold da kæft, mand. Det er godt gået. Det der, det er perfekt. Det er lige efter planen. Det er skide godt. Okay, vi skal bruge jer to. Og planen tegnet og tilrettelagt. Okay, prøv at høre her. Planen kommer til at forløbe sig sådan her. I de her tider er der en mange millionær fra Australien, som der er med rigtig mange millioner i kufferten her til Danmark. Hvor mange penge, Egon? Ja, hvis jeg skal give et ordentligt skud, måske 4 millioner. Hold da kæft. Kan du holde op med den smasken, Kjeld? Klokken 13, der kommer mange millionæren forbi på Rådhuspladsen. Der skal vi stå klar for at holde øje med ham, og der skal vi tage sølvkufferten. Skide godt, Egon. Hvornår begynder vi? Vi begynder nu. Kikkert. Jo, selvfølgelig. Værsgo. Du er så god.
var det altid så godt. Hvad skulle vi da gøre uden dig, Egon? Nej, hvad søren? Det er da bare Kaj. Hvor er I lyst til flødeskumskager? Tag så hold jeres kæft, I hundehoveder. I tænker ikke på andet end kage. Hvad søren, mand? Hvad sker nu? Hold da. Nej, Hold da. det går helt galt. Okay, prøv at høre efter. Om 2 sekunder, så kommer bilen med millionerne i kørende lige her forbi. Og Børge og Jøssa, I er med på, hvad I skal, ikke? Okay, I skal have fat i den kuffert. Nu kommer den, Egon. Nu er den der. Ja, okay, kom. I ved, hvad I skal gøre. Vi starter nu. Nej, det sker ikke det der. Hallo. Det kan du styr på det. Vi kan da lige tage. Hvorfor langt kan det ikke tage? Nej, køj. Det er godt, Egon. Så er der styr på det. Er det Mallorca? Det var ikke det. Millionerne er her. Nå, jeg kan også lugte dig. Okay, det her kræver stilhed. Nu ser vi på det. Kål i røven, hvor er det skød. Det forstår jeg ikke. Det ligner ikke 4 millioner. Det der, Egon, det kan ikke være rigtigt. Det forstår jeg det ikke. må være en tjek eller et eller andet. Det er jo vinerbrød. Ikke? Seriøst, Det forstår jeg ikke. Hvordan kan det ske? Egon, meget har du budt os. Vi har stået på tær for dig, mig og Kjeld. Og hvad er det her? Hvad er det her? Jeg er udmærket klar over, at livet ikke bare er lutter lavkage. Men det her, Kjeld og mig, hvad er det her for noget? Ja, det må jeg også sige, Egon. Ja. Nu må dette stoppe. Jeg holder det ikke ud. Jeg holder ikke dig ude i vonde. Jeg holder ikke nogen af jer ud. Jeg lever til hverdag med hundehoveder, hængerøve og skidesprallere. Og dig, du plaprer op om alt Nu muligt. ved jeg det. Det var Bære Kajs kuffert, for de gik jo ind i hinanden. Og der byttede kuffert. De havde samme kuffert. Det er rigtigt. Det er rigtigt, det er det, der er gået galt. Skide godt. De har byttet, Hvad gør vi? de har byttet kuffert. Okay, prøv at høre. Jeg skal lige tænke mig om. Men så kan vi jo få vinerbrød til kaffen. Man får lige holde kæft. Så det vil sige, at Bære Kaj har kufferten. Vi skal til bageriet med det samme. Goddag. Hvilken dag det dog er udenfor. Helt lyst. Og det hele. Ja. Jeg skal have en kage. Jeg skal have en kage. Skal vi nu herover? Ja, det synes jeg da. Lavkage, snitte, holdstand fast. Det har jeg aldrig set før. Lavkage Vi på. har også et kaj til jer. Hold, hvad er det? Det er specialitet. Det er grønt til opkaldet efter mig. Ja, det kan jeg da forstå. Det kan jeg da forstå. Så må du da være Kaj. Ja, Du er da Kaj. præcis. Det er grønt til opkaldet efter mig. Ja, det kan jeg da forstå. Det kan jeg da forstå. Så har vi også de her... Nej, ved du hvad? Jeg tror ikke, jeg skal have en kage. Skal vi gå herover og kigge? Måske en kage. Måske skal jeg have brød. Måske er det brød. Og der er der også kage her. Wienerbrød special. Hvad er det? Jamen, det er vores helt specielle wienerbrød. Den har vi ikke så mange af, så Må der jeg skal man se? være hurtig. Ja, det kan du sgu må da. Hvor er det hyggeligt, at vi som svigermor og svigerdatter kan snakke sammen. Ja, skal vi ikke have en ostemad? Nej, det er for galt. Der er nogen, der har taget osten. Yrsa.
Jeg tror, der er sket en fejl her. En fejl? Ja, nu skal du se, vi har de her... Det kan bare lave en fejl. Ja, en undskyldning. Tror du, det er nemt for mig at gå herover? Nej, men nu skal Ja, du se... det er lige meget. Ved du hvad, det beholder du bare. Ikke? Må du en god dag. Hej, hej. God jul. Kom ind med dig. Handsker. Skide det godt, ikke? Værsgo. Okay. Kjeld! Hold op, Kjeld! Kjeld! Er du stille? Hold op, Kjeld! Hold kæft. Kjeld! Kom nu! I hundehoveder. Så smut bager. Så gå ud i bilen. Okay, jeg Jeg ordner dig selv. Kom nu hjem! Kom nu! Det er ikke Kjeld. Det er gået fint. Ikke Kjeld? Jo. Hvad laver I hundehoveder? Jeg har fået mit ro. Han var helt ude af sig selv. Jamen det er fuldstændig lige meget. Vi skal ud. Har du fået fat i pengene? Ja, jeg har pengene her. Det er fint. Skidt. Alt er sådan. Kom så op med dig. Skidt. Store læs. Kom nu. Vi skal videre. Det er dem, det er dem, det er dem. Det er dem, der er taget. Jeg vil gerne have mit penge. Jeg kan sige dig. Jeg vil nu. Jeg vil gerne have mit penge. Kom med de penge nu. Kom nu, Benny. Vær nu lige med til et julehygge. Det er jo trods alt Kjeld, det er jo lige meget. Vi er jo et fængsel. Prøv at se på omgivelserne. nok ret. Det er jo også din tur. Nej, I gider ikke købe det. Kom nu, Egon. Det er din tur. Hold kæft i hundehoveder. Og desuden, Egon, så kan du jo bare vinde millionerne her. I Matador. Nej, kom nu, Egon. Du har grædet det der 2 dage nu. Du kommer aldrig videre. Nej. Det er jo egentlig også meget hyggeligt. Men det er jo det, jeg siger. Og så er der jo god mad egentlig. Ja. Yeah. Ja. Ja, det er faktisk ret hyggeligt. Ja, det er faktisk egentlig rigtigt. Vi hygger. Vi hygger jo. Åh. Ej, hvor er det hyggeligt. Ej, hvor vi hygger. Åh, min lille sej. Er det egentlig ikke okay? Glædelig jul! Ja, kan du godt se mig jo? Du må ikke snakke, Silas. Ej, nu må det holde op. Sikkerhedsnummer. Det er hårdt nu. Far, jeg har fået mig en kværn. Jamen, du har jo råd til en kværn. Jeg Du står lige derude.
hedder Yvonne. Det er jo en meget bøv.